Hej, hej alle sammen. Hej. Vi er lige ude og filme en tur, hvor vi går lidt og snakker lidt om kanalen og sådan noget. Og vi har faktisk lige her i dag blevet færdige med at optage et sketch, som der kommer ud, inden den her video kommer ud. Det er The Tickle Man 2. Og den er spændende, fordi den er lidt uhyggelig. Og der kommer I til at se en harmoni. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal gå en tur og sådan, hvad er det? Hvad laver I? Kom lige med her, Kasper, prøv at se, hvad er det der? For noget svært noget. Det? Jeg er også en person. Jamen, hvad? Hvad, hvad bilder du dig ind og blander dig i? Hallo? Det er ham, der snakkede til mig, ikke også? Hvad står du her for? Jeg venter på bussen. Jamen, hvorfor har du ikke mundbind på sig? Jamen, det har jeg i min lomme. Ja. Det tager jeg på lige om lidt, og I skal faktisk holde afstand. Jamen, vi står... Vi brødre. I står så... Jamen, I skal holde afstand til mig. To meter anbefaler Sundhedsstyrelsen. Vil du godt gå væk? Kan du sørge væk? Jamen, undskyld. Altså. Gå op i ansigtet af mig! Kan du sørge væk fra mig, lige op i ansigtet med billedet af? Det er ham, der er The Tickle Man. He's The Tickle Man actor. Him. Hvad snakker du om? Der. Kan du så gå væk og holde afstand? Hallo? Du hoster mig lige i ansigtet. I giver mig corona. Min far! Stop! Jamen, hvad er du for en? Et menneske. Er du en politi? Er du sådan en politimand? Nej. Hvad er det så, du kalder det? Jeg er en vægter. En vægter? Hvad er en vægter? Det er sådan noget, du går og holder lidt øje med ting. Ja, det tør da siges. Ja. Du står bare og chikanerer os. Nej, det gør jeg ikke. Jeg står bare for, at I opfører ordentligt. Ja, det gør du bare. Skal jeg ringe til politiet? Nej, men hvad med det? Jeg synes, jeg... Du skal stoppe. I skal ikke stå og grine. Stop. Hvad bilder jeg ind? Hvorfor står du ved busstoppestedet? Jeg skal med bussen. Nå. Jeg skal faktisk i teater. Skal du teater? Ja. Jeg skal er klokken 8 om aftenen? Ja. Det er en natforestilling. Ja. Det skal jeg nemlig. Okay. Jeg har faktisk stadig lidt kildemærker på halsen for den sketch, vi lavede. Det må man ikke. Det må man ikke. Kan du så gå væk fra mig i ansigt? Kan du gå væk? Vil du gå alt det der? Prøv at være sur igen. Gå nu væk! Du står bare og griner af det. Ja, vi går lidt igen. Hej hej. Er det sjovt?